yeah, automatic. Yeah, always got it on me, baby, the automatic. Yeah, where I'm at is static, but it ain't got traffic. Yeah, push up on me, them boys make you do a backflip. Nej, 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 vi skal bruge en helikopter. Så bilen er altså godt pakket. Et snowboard, to på ski og hvad man ellers skal bruge. Vi har booket 2 uger skiferie til Valté gennem noget, der hedder Sunwamp. Så vi skal have en bus her om lidt, og så hedder den Valté i 2 uger. Så jeg håber, vi følger med. Så velkommen til Valtorange efter 24 timer i bus. Så nu er vi lige i gang med at klæde om, og så er det altså bare direkte på bus. Sig hvad du vil mig, jeg fryser, når solen den skinner. Afhængig af piller, afhængig af minder, afhængig af ting, der forsvinder. Jeg ved, hvad fuck er der med mig. Ah, shit. Hvad man ikke gør for at få en god vinkel. Der er vi, Anders. Bare sig sådan. Ej, det her, det er smukt. Oj. Fuck, det er lækkert, det her. Ah, det er fucking smukt, det her. Vi skulle lige have Discovery Plus, de virkede ikke her i Frankrig, så nu er Jens i gang med at score ind i chatten her. Er kæft, det er sjovt. På IG, og så lige dit handle, mate. Nej, Jens, skynd dig. Ej, det der, det er fandme. Men du ved jo ikke, om det er. Det der, det er fucking upassende. Please. Yes, jeg er ikke griner. Okay, hun er gammel. Nej, er hun det? Så er det ung, jeg griner. Nej, det skriver man jo ikke som ung. Jo, men gør sådan, griner, hihi, jeg dør. Men nu kører du fucking push-pull. Men se, hun skriver igen nu, fordi du ikke svarer. Ja, det er det. Det er det, jeg siger push-pull. Åh, oh, hun ved ikke, hun skal skrive. Åh, shit. Øj, hun ved ikke. Er det? Ah! Er det? God tur! Vi vil tjekke hende lige. Det er fedt lige. Det er overhovedet ikke Anne Mette. Men det er fandme god risk, god risk. God risk, drenge. Fucking risk, at vi er på kundesupport. Det har været rigtig dårligt vejr de sidste par dage, og været helt forfærdeligt at stå på ski. Men i dag der er det bare klaret op, og sneen har lagt sig lige som den skal, så det er virkelig perfekt, I kan se her. Altså, det er det reneste pudder, der kommer i nærheden af. Det er så vildt. Så lad os lige lave en montage med noget fed off-pist. Jeg håber ikke, vi skal få meget ud i noget lort nu. Er der spur her, boys? Den dag valgte Jens at tage tidligere hjem for at game. Men manden opdagede åbenbart ikke, at lejligheden var ved at blive oversvømmet. Der er simpelthen formået at oversvømme hele lejlighedskomplekset med spaghettivand. Det er satan noget ulækkert. Så har vi sgu et setup midt ud i stuen. Jeg ved ikke lige, hvad du laver med en omgang krydderier på bordet, men det er sådan set fint nok. Nej, få krydderierne væk, rydde det op på skrivebordet, og så har du fodbad dernede. Den skal du lige forklare, hvorfor det er oversvømt. Jeg ved det ikke. Vi kom bare hjem, og så Jens han... Jeg sad bare gamet, jeg sad og mindede mit eget business. Jeg sad og spiller lidt WoW lige nu. Jeg har bare siddet lige her, så jeg har ikke set noget. Jeg har ikke rykket mig herfra. Så var det bare vand, der er gået helt hen til køkken, eller bordet her. Men der var sådan, det var 5 cm fra hans fødder, der var vand. Lige 2 cm fra Jens han kunne opdage med sine klamme fødder, så... Fedt Jens, han sidder stadig og gamer, og stadig ikke tørret noget op. Jeg har sgu da... Og nu fandt jeg ud af, at det var awesome herude også. Så det var sådan set meget dejligt. Hvad så guys? Velkommen. Vi befinder os lige nu i en gondol. Baller har jeg i gang med at finde noget jægermeister frem. Og vi chiller bare i parken i dag. Men hvor er jægermeisteren? Jeg kan ikke finde den. Mate, jægermeisteren, det er den nederste lomme. Det er den altid. Jeg kan kun finde den her Crazy Tiger. Du finder, mate, Crazy Tigeren. Den er i den store lomme, fordi det er jo den store en. Det er altså, hvis I hjemme i Danmark, så skal I lede efter den her Crazy Tiger. Det er altså bare... Smør hustler. Total nostalgi. Men jeg kan stadig finde den jægermeister. Ses i pakken. Er det bare det? Er det nogen, mate?
Oi. Ah, vi skal fandme ud i offentlig. Jeg gider ikke køre bak. Nej, synd. Vi sad lige i liften, og så så vi, at der var nogle skiers, der var kravlet op herovre. Som I kan se bag os, på den der klippetop der. Så nu har vi tænkt os at prøve at kravle op, og så få et godt run dernede. Det var iset der. Vel. Jeg kan ikke vende bordet. Ja, hvorfor tror du? Da det var en af vores sidste dage i Val Thorens, tænkte vi lige at lave en lille house tour. Jeg sover lidt der nogle gange, når jeg sover bedre. Så har vi et spisbord her. Og gamerbord selvfølgelig. To stole. Lille bænk. Et TV, ja, som jeg aldrig har brugt. Franske kanaler. Ja, dejligt. Brugt det en aften. En masse kopper og kander. Og så er det faktisk, ligger vi lige ud til pisten her. Så man kan faktisk bakke ud på terrassen, og så lige droppe i maskinen, og så er man nede på pisten. Det er så fornemt. Kom ud til køkkenet. Altså, jeg har lige sådan en lille gemrum, hvor vi gemmer den her. Det fandt det vi faktisk. Det snakker vi ikke så meget om. Det fandt vi faktisk først ud af, efter en uge, at det her rum eksisterede. Det havde vi ikke lige tænkt over. Mikrovans. Skab. Yes. Jeg har det hele. Alt hvad man lige får brug for. Det kunne være dejligt med en ovn, faktisk. Og opvaskemaskinen, det er vanvittigt, det her. Ja. Så slipper man for at vaske op i hånden. Og så har jeg faktisk så en fungerende håndvask nu. Efter vi havde en mindre operation med at få lavet den her håndvask, efter der var en masse spaghetti-vand, der satte sig fast. Så I kan lige se her, hvordan det gik. Fuck, hvad laver du? Det er derfor, man bør tage ned til at købe badekar. Her har vi så badeværelset. Tjek så meget. Badeværelset har lige alt det essentielle. Virkelig dejligt med badekar. Ja. Virkelig fucking dejligt. Altså, jeg tror, vi har brugt det hver eneste dag i 3 gange eller sådan noget. Det er blevet en obligatorisk. Ligesom en varm kapper. Fuck, man. Så har vi entréen her. Ikke så stor, men der er lige plads til, at man kan hænge alle tingene og sådan nogle her ting. Og så har vi soveværelset herinde med sådan en dejlig hængekøje. Baller, han har haft hans plads heroppe, og så vi skiftet lidt hernede. Hvad hedder hængekøje? Hvad hedder det så? En køjseng. En køjseng. Så har vi noget ekstra lær herinde. Jeg ved ikke, har du nogen brugt det? Jeg har lagt en bog, der så mig før. Ja, det glemte jeg. Bare for at se lidt sofistikeret ud. Ja. Så er der noget skabt noget her. Altså, vi har jo ikke haft så meget skabsplads, så vi har bare lidt ladet vores tøj ligge på gulvet. Det er også fint nok. Vi kom lidt sent op på bjerget i dag, og da vi så kom op til liften, så stod der kraftedeme, at vi skulle tage hjem, fordi det blæste meget. Nu tager vi ud i opfisten, og så prøver at lave en kigger. Og så måske lande en Fly 60. Jeg ved ikke, Anders, hvad vil du lande? Backflip. Damn! Stemlyden. Ens hjerte pumper, men jeg tror, jeg har den næste gang. Wow, det var nøjeren, det der. Four balls. Og jeg håber, det ser godt ud. Det gør det. Fuck, den var høj. Fuck, den var høj, mate. Jeg har den her vel i dag. Ja, den var fucking høj. Jeg har den her i dag. Mate, du var fløj til munden. Nice, mate. Fuck, det var sindssygt, det der. Okay, jeg har den næste gang. Jens har nok fået rotation nu, så lad os håbe, vi alle sammen lander den i dag. Det kan være sygt. Som en flappy bird i luften, mand. Så tæt på. Woo!
farten. Damn! Kæft, den så frisk ud. Fucking tæt på. Fuck, man. Det er så tæt på hver gang. Fuck. Stemplet 3 i streg nu. Ej. Fuck, jeg bankede hovedet ned i. Mener du det? Ja, der var det i baghovedet. Åh, for helvede. Let's go, baby! Beat up! Woo-hoo-hoo-hoo-hoo! Let's go! Woo! Let's go, baby! Yes, dog! Yes, dog, man! Fuck yeah, man! Kæft, det er lækkert. Så land vi den. Let's go, man! Fuck, hvor fedt. Så mangler vi Jens, han kruller nu. Let's go! Let's go, man! Du var det ski. Altså, der er noget galt med ski. Ja. Det var last try for i dag. GoPro lige gået ud. Jeg nåede at lande, og de andre fik nogle gode forsøg, så måske kommer vi tilbage en anden dag. Men kæft, det var fedt. Nu har vi alle sammen følelsen i hvert fald. Let's go! Let's go! Here I come, you can hide. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan i hvert fald høre La Folle Douche i baggrunden. Og shit, det giver mig motivation, mand. Det er lidt stigt nu. Det går bare nedad. Det skal ikke så godt, jeg har højt skræk. Det er helt sømme. Vi skal ikke lige snydes for en Jens Special, så nu har jeg kravlet, eller klatret, herhen, som I kan se i den her rute derovre. Så har jeg klatret herovre. Og skal til at køre ned ad den her. Det ser fandme lækkert ud. Som I kan se, så står vi helt oppe på toppen. Og det er virkelig en god udsigt. Men ja, lad os bare strip. Jeg har fundet lige en chakker. Hvad skal du have? Jeg elsker den her del. Ja, så er den. Nå, nu var ikke det var for lort. Fandme svært at filme det der. Ja, det var sgu det. 2 i Val Thorens, sammen med Anders og Jens, klemt ned til ja, cirka 1.400 penge. Jeg håber, I kunne lide det. Jeg skal faktisk afsted igen i uge 8 sammen med nogle andre boys til os til Val Thorens. Så hvis I godt kan lide det her content og gerne vil se noget mere, så husk at like, subscribe. Og kommenter nederne, hvis I gerne vil se en video mere på 8. Jeg tror dog, det bliver lidt mere afterski, men det vil jeg sætte pris på. Tak fordi I så med.